4 stationer her nede foran. Så det foregår gående og stående ved en af de her 4 stationer, hvor man modtager lagt og druesaft og fortsætter så tilbage til sin plads efterfølgende. Og Jens og Rachel, som er med at tage i dag, vil spille og synge for os under alle gange. Og alle er hjerteligt velkomne. For livets brød, allergang, fællesskab, nærvær, kærlighed mellem os, siger vi lov og tak og evig ære være dig for Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand, treen Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Lad os holde hænderne og bede sammen. Tak Gud for livet og alt, hvad du har givet os. Tak for din hellige ånd, som drager og fornyer os. Vi beder for alle, som har brug for dig. Bliv hos os med din styrke, når vi er bange og magtesløse. Lad os mærke dit nærvær, når vores egne kræfter slipper op. Vi beder for alle mennesker, som har magt og ansvar, og hvis beslutninger påvirker mange. Vær dem nær med din visdom og kærlighed. Giv dem sund fornuft og et varmt hjerte. Vær med os alle i det ansvar, der er vores. Vi takker dig, Gud, fordi din kærlighed går ud til alle mennesker. Tak, fordi du møder din kærlighed gennem andre mennesker. Vær hos os nu med tro og håb og kærlighed. Og giv os til sidst evigt liv i dit rige. Amen. Så vil jeg bede jer rejse jer, så vi med apostlene kan tilønske hinanden. Og Herre Jesu Kristi nåde, og Guds kærlighed, og Helligåndens fællesskab, være med os alle. Amen. Og inden vi sammen skal synge den næste salme på gennem Fyns lange lige gader, så vil vi lytte til et instrumentalt stykke af Naturen holder pisse.
og derfor kommer vi til dit nadverbord med frimodighed og glæde. Lad din kærlighed blive i os, så vi tjener hinanden, som du tjente os, og rækker kærligheden og tilgivelsen videre. Lad give os at leve med hinanden, så livet her bliver en forsmag på glæde i dit rige, hvor kærligheden mætter alle fra evighed til evighed. Og hør os, når vi nu sammen som ordbøn beder. Fader vor, du som er i himlene, hellige vort dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og vi vil rejse os. For Herre Jesus Kristus, du i den nat, da han blev forrådt i brød, takket og brød, gav sine disciple det og sagde, tag dette og spis det, det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til min ihukommelse. Vi så, tog han også kalken efter aftensmåltidet, takket og gav dem den og sagde, drik alle heraf, denne kalk er den nye pagt med mit blod, som udgives for jer til syndernes forladelse. Gør dette så ofte, som I drikker den, til min ihukommelse. Thank you.
Korsfæstede og opstandne frelser, vor Herre Jesus Kristus, som du har givet os sit hellige legeme og blod, hvormed han har gjort fyldest for alle vores synder. Hans styrke opholder os derved i en sand tro til det evige liv. Fred være med jer. Amen. Og lad os bede. Gud, vores far i himlen, du rækker os livets brød og lægger en ny ånd i vores indre. Du giver næring til alle dage. Tak, fordi du gavmildt giver os del i dig selv. Vi beder dig, nedbryd alle hårde hjerter, så vores kulde og stivsind forsvinder. Lad din ånd leve i os, så vi mærker hjertet banke for det fællesskab, vi er en del af. Du som er fra evighed til evighed. Amen. Og vi vil rejse os og modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Glans, du sprog, når vi sover.